det er blevet sæson igen for en masse træning med sin hund. Både når man skal til valpetræning, men også bare til en normal dagligdag at bruge. Til det, der kan vi tilbyde Starmax klikker. Den er super smart i og med, at man kan både sætte den rundt om håndledet, så man hele tiden ved, hvor man har den henne, når man træner med hunden, og man også lige skal have fat i godbidder osv. Udover det, så er den rigtig nem at komme til at klikke, og så giver den et højt og godt klik.